Der står starting live video. Live video. Der, jeg tror, den er på nu. Hej. Der står ikke, der er nogen. Så venter jeg lige lidt. Vi er gået, eller vi er ikke gået i gang endnu. Vi går i gang med live lige om lidt, men vi venter lige på det. Nu er der to. Hej. Jeg er to, der er med. Fire. Hej fire. Og ti. Og der bliver sendt hjerter. Sig, de skal sende hjerter. Send hjerter. Hvis I er med. Og hvor ser I med fra? Der var Josefine, topfan fra Hillerslev. Hillersel. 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 Det tror hun også, der er det forkert. Er det Hillerød? Der står Hillersel. Hillerbæv. Hillersel. Hillersel. Men hun er topfan. Er hun topfan? Ja. Der har vi Debbie. Debbie siger hejsa. 87. 87, okay. Jeg har så først lige fået notifikation nu, så det kan være den. Okay. Ja, prøv lige. Du vil lave, sige et eller andet sjovt. Jeg kan sige et eller andet sjovt. Har du en joke, måske? Nej, jeg er så dårlig til joke. Ja. I 115 nu. Okay, ja. Så starter vi altså lige så stille. Ja. Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til endnu en omgang bag live med mig i mit køkken. I dag er vi selvfølgelig mig og Nicole fra Ødgård og Magnus kameramand og sælger Jan. Sig hej. Som er sælger for Ødgård, som er her i dag. I dag der skal vi lave noget, som jeg ved, I har glædet jer voldsomt meget til. Fordi at det er en opskrift, I har spurgt rigtig meget på, efter jeg lavede den første gang. Desuden kan jeg se, at der er faktisk rigtig mange af jer, der allerede har bagt den. Og det er den klassiske drømmekage fra Brog, som vi har lavet om til en drømmekage lavkage. Og vi må godt nok sige, at det er noget, I har været vilde med. Det er noget, I har efterspurgt. Så jeg håber, at der er mange, der har lyst til at se med og få mine bedste tips og tricks til, hvordan at vi laver den. Men giv endelig lige en heads up, hvor I ser med fra. Jeg håber, vi har Lone med fra Minnesota. Det har vi. Yes! Og hun er også blevet... hun står også som topfan. Hun er også som topfan. Ja, ja. Glad for Lone. Det, vi skal bruge af bagudstyret, det er, at vi skal have en kagering eller en springform. 20 cm i diameter. Kageplast kan godt undværes, men godt at have. Så skal vi have en paletkniv. Den har jeg et eller andet sted. Så skal vi have en sprøjtepose og en sådan tyl her, eller en stjernetyl. Ja tak. Ja. Det er de ting, vi skal have i dag. Opskriften, den satte jeg på, at der er et Ødgård medarbejder, som lige har linket. Den er linket, ja. Den er linket, så den kan I finde hernede i kommentarfeltet. Hvis I synes, det er træls, kommentarerne er her, så swipe til højre. Så forsvinder de, og så kan I se hele mig. Ja. Jeg har været alle ingredienserne her. Magnus, det kan være, at du lige vil vise, at jeg har forberedt lidt forskellige sager. Kan du give en intro til nogle af tingene? Vi har noget forskelligt her, vi skal bruge til en bund. Der er blandt andet vaniljepaste, som vi blandt andet skal bruge til det. Vi skal bruge noget økobagepulver. Vi har det her lækre, som er vores kokosmel. Og det her, vi skal lave det her kokosnask af, som smager virkelig godt. Så skal vi bruge den her, som er min retro Ødgårdpakke. Den glæder jeg mig virkelig også til at fortælle om. Der har jeg mange anekdoter, som man siger. Men hvis du bager med i dag og lægger kagen op på Instagram, så husk at hashtag bag live med liv. Og din profil må ikke være privat, fordi så kan vi ikke se det. Og det du kan vinde i den her omgang, det er en kagering og en palettekniv. Palettekniv? Vinklet palette. Ja. Fra Dr. Ødgård. Og så bliver du selvfølgelig som altid repostet i deres story. Yes? Ja tak. Så langt, så godt. Jeg tror vi går i gang. Ja, vi er oppe på 425. Filmet fløjt med dejligt. Som man siger jo. Som man jo siger her i Nordjylland. Hvad hedder det? Start lige med at tænde jeres ovn på varmluft 180 grader. Ja. Der blev jeg lige hyttet ud af den, fordi Nicole og Magnus, de var ved at fortælle hinanden, hvad er spændende. Tænd jeres ovn på varmluft på 180 grader, fordi så starter vi med at lave vores bund. Det som vi skal lave, det er en mega saftig lavkagebund. Det er min absolut bedste opskrift på lavkagebunden. Og det er bare sådan en, I ved, den virker hver gang. Det er sådan en, som vi kommer til at kan bruge igen og igen og igen. Så det var lige en anbefaling her på for min egen bund. Super liv. Jeg starter... Så det er en, du bruger til alle andre lavkager også? Det er ikke bare sådan kun drømmekager? Det er ikke kun til drømmekager. Jeg bruger den til alle lavkager. Det er de bedste lavkagebunden, du kan få. Det er en opskrift, som jeg har brugt nærmest lige siden baglysten, og så er den blevet videreudviklet, og nu er den lige skabet. Det siger jeg.
Vi starter lige med at tage vores æg og slå ud, så pisker vi dem luftige sammen med vores sukker og vores vaniljepaste. Og imens den står og pisker, fordi jo mere luft vi kan få pisket ind i den her, jo mere vil vores lagkagebund hæve. Mens den så står og pisker, så skal vi have smeltet vores smør sammen med mælken. Men nu starter jeg lige med at knække mine tre æg ud i skålen her. Og I må meget gerne skrive, om I bager med, og om I glæder jer. Det kan være, at der er nogen af jer, der har bagt den før, der bare lige vil have lidt flere tips og tricks med. Katrine spørger, skal kagen laves i dag, hvis man skal være med i konkurrencen? Nej. I kan lave kagen i dag, og så en uge frem. Til at med på fredag, vil jeg sige. Okay, til at med på fredag. Fordi vi jo ofte gør vinderen på søndag. Okay, så til at med på fredag. Ja. Når I bruger den her vaniljepasta, så husk lige at bruge en teske, fordi hvis ikke man gør det, altså hvis man bare hælder, som jeg er kendt for at gøre, så kan låget altså finde på at sætte sig fast. Og det er også lidt irriterende. Fordi det er klistret, eller hvad? Ja, fordi hvis nu man bare hælder, så kan den komme, så kan I se, så sætter den sig her, så kan det være svært at åbne den her. Okay. Jeg starter med at piske med den her. Der var et lille spørgsmål om, hvor meget åbne det stod på. 180 grader, den er i ovnen blod. Varmluft. Der er en, der spørger, om den kan fryses ned efter. Så vil jeg fryse den, inden man pynter den. Okay. Ja. Men jeg vil anbefale, at man laver den, så man spiser den. Altså i dag, i morgen eller i overmorgen. Ja tak. Jeg har taget mit smør. Det smelter jeg. Og så finder jeg lige mit sødmælk frem. Nu har jeg svaret, at det skal være lillefingertemperatur. Jeg har testet det, hvor man også varmer det endnu mere op end lillefingertemperatur, og det går altså ganske fint. Men bare sådan, altså lunken kan vi kalde det. Så jeg starter med at smelte mit smør, og så hælder jeg mælken der i. Ja, og vi skal bruge 1,5 dl. Så jeg der er nogen, der spørger, hvor de finder opskriften. Den er vel linket et eller andet sted? Ja, den er linket ude i kommentarfeltet. Det er den første, der er fastgjort. Ja. Men ellers så kan I kan også finde den inde på Kagerullens app. Nej. Der kan I ikke finde den. Nej, det er desværre sådan, at vores opskriftdatabase er lige under ombygning for tiden. Så appen er ikke rigtig blevet integreret med de nye opskrifter efter påske. Nå, men den ligger i hvert fald her i linket, og jeg har også linket til den inde på min hjemmeside livmartine.dk, så den er rigtig mange steder at finde. Og der kan man få den ud i sådan en pdf, ligesom den her. Hvor man lige så fint kan printe den. Ja. Godt. Kan I godt høre noget? Stik mig lige en thumbs up, hvis I kan høre noget. Jeg ved godt, den her den larmer lidt. I må gerne lige sige, om det er okay. Det tror jeg. Det tror du, det er. De har ikke brokket sig over det i hvert fald. Okay. Godt. Der kommer en masse thumbs up, masser, ja, så de kan sagtens høre dem. Perfekt, vi lader den piske nu. Her har jeg varet min mel op, og så har jeg min øko-bagepulver. Og det, som der er vigtigt, det er, at man tager sin bagepulver, og så kommer man den i sin mel, og så vender man det sammen, så man er sikker på, at det bliver fordelt i hele melmassen, sådan så det ikke bare kommer til at ligge et sted i kagen. Sådan der. Så har vi vores smør, som vi har fået smeltet. Og her tilsætter vi 1,5 dl mælk. Sådan. Og ja. Så skal vi bruge noget revet citronskal. Den har vi her. Skal det være sødmælk? Det må gerne være en anden slags, men jeg synes bare, når man bager kage, så kan jeg godt lide, at det er sådan lidt fed mælk. Okay. Altså, det er jo den, der brugte kagecremen også, så det er lidt smart at bare bruge den samme, jo. Ja. Ja. Jeg mangler lige mit det her. Mens jeg lige finder et rivejern til den her, så kan Magnus lige vise jer, hvordan at den ser ud nu, fordi nu er den begyndt at komme op og være luftig. Det kan I godt se. Nu begynder den at blive lysere. Det er godt, at den er klar. Og det der gør, at den får en rigtig luftig dej, det er også med til, at den fisker fra bag. Nu skal I se, nu har vi vores, den lader vi lige piske, så har vi vores mel med bagepulver, vi har vores smør med mælk i, og så skal vi have revet citronskal. Vi lader lige den her piske lidt længere, og så viser jeg lige, hvordan
at jeg kommer bagpapir ned i bunden af min springform. Jeg tager et helt almindeligt bagpapir. Så tager jeg bunden af min springform, og den kommer jeg ned under bagpapiret. Sådan her. Så kommer jeg springformen. Åbner den op, kommer den ud over, og meget hvis du filmer her ned i. Så kan I se, så presser jeg den ned, og så klemmer jeg til. I kan se, jeg lukker her. Sådan der. Det søger ikke mere. Udover at jeg lige ødelagde mit bag, ja. Det er aldrig sådan, jeg gør, at jeg aldrig skal gøre. Ej, nej, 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 nej. Skandale, skandale. Ja, vi gør det lige igen, så får I det en gang til. Sådan der. Ned omkring. Stram op. Og den er ikke i stykker. Smører du ellers formen, når du bager en kage i en springform ud? Jeg smører aldrig min springform, fordi at jeg synes, hvis man smører den med fedtstof, det er i hvert fald meget sjældent, jeg gør det. Hvis man smører den med fedtstof, så kan kanterne finde på at falde ned, og det er ærgerligt. Det gider vi. Så de får sat sig ligesom op ad? De får ligesom, de klister sig ligesom fast på. Ja. Ja. Lande Rune skal spørge, om man kan bruge margarine frem til smør i bunden. Nej, nu må jeg ikke bruge margarine. Margarine, det ligger sig sådan. Ja, jeg kan godt lide. Hvis vi, altså min onkel, han er lige blevet dødsøgt på margarine. Så det må jeg. I hvert fald ikke, hvis man bager. Godt. Det er godt, din stemme er så skinger. Ja, den er skinger. Ja, den kan trænge igennem hvad som helst. Vi er i hvert fald glade for, at der kom lidt ro nu. Ja, det er godt. Så er vi over 600. Over 600, det er dejligt, venner. Så skal I se her, så tager vi vores mel, og det her det har jeg også vist jer en del gange efterhånden, jeg som har set med. Men det er, at jeg tager mit mel og bagepulver, og det sigter jeg ned i massen. Og det er simpelthen for at sikre sig, at jeg godt til at ligger sådan nogle små melstykker. Vi vil ikke have sådan nogle luftlommer med mel i. Det vil altså være brandævligt for din bund. Og så starter jeg med at vende. Der er en, der skriver, hej fra liggestolen på Kypern. Goddag fra Kypern. Er der dejligt vejr på Kypern? Det tror jeg, der er. Okay. Så tilsætter vi vores mælk og smør. Der er en, der nå, hun skal jo bare sit billede fryser fast. Nå. Det kommer nok lige om lidt. Så skal I se her. Så mangler vi bare lige at få vores citronskal i. Hvordan kan det være, at du bruger citronskal i din lavkagebund? Jeg synes, at hvis ikke man kommer en lille smule syre i, så kan sådan en kage her godt gå hen og blive rigtig tung. Så det er simpelthen for at have en lille smule syre. Selvom det er drømmekage, så gør det ikke noget, at vi får en lille smule citron i. Så det er udelukkende for smagens skyld. Så skal vi lige sikre os, at der ikke er nogen luftlommer her. Er der nogen, der mener ikke, at dit køleskab er lukket? Det er det heller ikke. Det var dejligt. Hvem var det? Det var Anja. Hun er også topfan, så selvfølgelig. Det har hun lagt mærke til. Oplever hun det. Der er så ikke er noget, der forsvinder i dag. Nå, jeg tager min dej. Og nu kan man se også. Kan man se jer, når I kan se jer i skålen der. Sådan der. Der er en, der skriver, jeg pisker altid hviderne alene først. Det ved ikke lige, hvad det betyder. Jo, det er, at man deler æggehviderne og æggeblommerne op, og så pisker hviderne. Det ville jeg også gøre, hvis jeg lavede en, hvad hedder det, en roulade. Ja. Men med det her, der pisker jeg den sammen. Okay. Okay. Ja, tak. Ja. Så er vi snart på 700. Hvad så er vi snart på 700. Så er vi snart på 700. Jeg kunne godt tænke mig at høre, om I er med, og om I bager med. Nu starter jeg i hvert fald med at komme vores lavkage ind i ovnen. 180 grader varmluft, og den skal cirka have 35-40 minutter. Vi har i hvert fald fået en masse hjerte-emojis, så vi tænker måske, det betyder, at folk er med. Det må I i hvert fald meget gerne bruge hjerterne til at vise. Der er mange, der ligger og daser i solen. Louise Rasmussen spørger, hvor længe kagen kan holde sig i køleskabet? Et par dage, vil jeg sige, så skal den altså spises. Ja. Laver du normalt en lavkage dagen før, den bliver spist? Eller ja, sådan? Dagen før. Pølger den på dagen, spiser den. Ja. Ja. Der er et eller andet med, at så sætter det sådan bedre cremen, når man, altså det hele bare... Ja, lige præcis. Lene skriver, kom du kun bagepapir i bunden? Hvad med siderne? Siderne gør jeg ikke noget ved, fordi jeg vil gerne have, at siderne sætter sig godt fast. Så jeg smører aldrig min, hvad hedder det,
Jeg smører aldrig mine sider med fedtstof eller bagepulver. Folk er med, bliver der, skrevet. Fedt. Det næste, vi skal have lavet, det er, at vi skal have lavet en konditorcreme. Og nu har jeg vist, hvordan man laver en konditorcreme med... Jeg finder den lige frem herovre. Skuffe. Det gør jeg ikke så. Jeg har vist, hvordan man laver en konditorcreme med den her, hvor man koger den op. Men nu vil jeg gerne vise, hvordan man laver den med den her. Kan du huske den her, Magnus? Ja. Hvornår brugte vi den? Det var de der lagkage fødselsdagsløg, var det ikke det? Lige præcis. Vi lavede altid fødselsdagslagkage med dem her. Så købte vi færdig i bunden, og så brugte vi den her. Jeg må nok erkende, at jeg ikke var med tilbage. Ja, det var du ikke, men det var jeg. Og du kunne godt lide med banan, og du kunne lide med pærer. Ja, så det er virkelig... det er en, som der er blevet brugt rigtig meget hjemme hos os. Vi har nogen, der spørger på, hvor din fine kjole kan købes, men du har et link inde på din Instagram-konto, ved jeg, hvor der er et link til, ja, hvor den er fra. Så inde på min profil, der kan I finde en link. Ellers skal jeg nok lige link her, når vi er færdige med live, så kan I swipe direkte op og få fingrene i den. Vi har Pilun Guak. Hun følger med fra Grønland. Nej, det var dig. Hvad hedder hun, Magnus? Pilun Guak Mikkelsen. Fedest. Ja, ja. Jeg har kommet min pulver i fra cremen, og så skal jeg bruge 5 dl sød mælk. Og det er lidt vigtigt, det er sød mælk, for at den smager fyldig nok. Fordi hvis man putter en skummemælk i, det kan man også, men smagen bliver bare ikke helt det samme. Der kom lige lidt ekspertise fra Ytkop. Hvor mange var det? 3. Hej, de skulle have svaret. Der er forsinkelse, så når den jo klumper. Ej, jeg siger det. Okay. Og der kom jeg kun... Der er en squeeze, jeg kom kun en halv i. Sådan der. Og... Du kører rød tema. Jeps. Anne spørger om, hvis man skal lave en dobbelt portion, er det så en 27 cm springform, man kan bruge? Det kan jeg ikke regne ud. Det kan regne lidt i mand. Ja, den regner Nicole lige på. Så tager man den her, men pisker bare lige i et minuts tid. Er det 20 eller 18, vi bruger nu? Den er 20. Der er mange mælkespørgsmål nu. Okay, hvad siger mælkefolket? Tina skriver, hvad med letmælk? Er det ikke bare jo altså tættere jo på sødmælk, jo bedre? Ja. Louise, kan man bruge rismælk? Kan man bruge rismælk? Ved du det, Nicole? Jeg har ikke testet det, men jeg tænker, det måske godt kan gøre det på smagen. Jeg kunne godt forestille mig, at man kunne. Jeg ved ikke, om det smager lige så godt. Jeg kunne godt forestille mig, at man kunne det. Men jeg har i hvert fald, at mandelmælk har den bedste smag. Den her har vi prøvet med mandelmælk. Ja. Den fungerer. Ja. Og Christine skriver, kan man bruge laktosefri sødmælk? Det tror jeg bestemt, man kan. Man kan jo i teorien bruge alt mælk. Ja. Det kommer bare til at ændre smagen. Ja, det kan bare ændre lidt på smagen. Vores kollega Heidi siger, at hun bruger altid laktosefri mælk. Okay. Det virker perfekt. Sådan der. Få lige det her, venner. Det er kvalig. Mums. Det er høj kvalig. Så kommer den lige en tur i køleskabet. Er det ok at bruge vanilje økocreme? Har lavet den i morges, og den står i køleskabet. Sagt. Snilt. No problemo. Godt. Nu har vi lavet vores bund, og vi har lavet vores vaniljecreme. Og det håber jeg også, at I har. Folk er godt med. Folk er godt med. Der er god stemning i dag. Det er dejligt, venner. Igen i dag. Det er fedt, I ser med. Det er de vilde med. Det næste, vi lige laver, det er, at vi får lige vendt vores... marcipan sammen med vores flormelis og vores glukosesirup, som vi skal bruge til det her snyde marcipanovertræk. Fordi jeg er nemlig en kæmpe hat til at overtrække en hel kage med marcipan, så jeg kommer til at snyde. Jeg kommer til at vise jer et snydetrik, som er mit snydetrik, som I gerne må tage fra mig. Det er sejt. Så skal de betale royalties. Ja, hver gang laver det. Ej, pjat til side, du. Du har glemt at lukke køleskab igen, siger de. Du skal have sådan et nyt køleskab med alarm. Jeg vil gerne have et nyt køleskab. Så hvis der sidder nogen derude med et nyt køleskab, så siger de. Det er spons. Det er spons. Okay, jeg skal lige have gjort den her ren, venner. Mit hoved fungerer ikke så godt i dag, men Emilie, hun siger, at hun har lavet 27 cm går med 1,5 portion. Det tænker jeg også passer meget godt. Okay. Vil du spørge om din mad, Magnus?
Ja, det er folket. Det er folket. Folket er med. Det er dejligt. Men Lene, hun siger, at hun opgiver at se dig i dag. Hun kan kun høre, hvad vi siger. Nå, hvorfor? Det ved jeg ikke. Jeg tror måske, hendes skærm den fryser eller et eller andet. Nå. Jeg ved ikke. Det virker til, at det ikke sker andre steder. Okay. Mette Fruergaard spørger, den flydende vanilje, du bruger en gang imellem. Ja. Må det den tage en college? Ja, det tror jeg. Eller er det pasten? Nej, det er den, det er den der. Er det ikke det? Eller er det den i flasken? Organic vanilla flavoring paste. Godt. Jeg er som sagt gået i gang med at lave mit marcipanomslag. Og det der ældrer man altså lige en lille smule flormelis og glukosesirup i. Og det gør man af den årsag, at man gerne vil have, at den bliver mere elastisk. Hvis det er, I tænker, at I godt kunne tænke jer en farve, altså hvis I godt kunne tænke jer, at den ikke bare skulle være marcipanfarve, så kan I altså bruge de her geleringsfarver, og så farve det lige den farve, I godt kunne tænke jer. Det er bare farve. Geléfarve, ja. Ja, geléfarverne. Så man kan ikke smage, hvis man putter det i, eller hvad? Nej, det er sådan mere koncentreret end konditorfarverne, så derfor er de bedre i marcipan eller fondant osv., fordi de ikke fortynder så meget. Okay. De er sådan i snit 2-3 gange mere stærke end konditorfarverne. Det var flot, det der lige. Der er nogen, der spørger, når den næste live er. Det er den 8. Det er, ja, det er det. 28. Sidste det er, søndag det er juni sidste måned. Ja. 28. juni. Ja. Der er der live igen. Og der skal vi lave noget med æbler. Oh my god. Det er okay. Sommeragtigt. Ja, det er fyrer du alt det der i, eller hvad? Nej, det er bare fordi, at jeg havde ikke så meget i den her. Men jeg brugte 40 gram. Nå, du er ved vej, det kan jeg se. Det, jeg kan godt lide den der, den er flot. Lidt krystalagtig. Hvad er krystalagtig? Det den der kommer ud? Ja, ja, det synes jeg. Ja. Det er bare den her, der bliver brugt. Og sådan er det sådan set bare. Så finder jeg... Flyt dig ned glukos. Heidi spørger, om man kan bruge andet end nødder, hvis man ikke kan tåle marcipan. Jamen altså, man kan jo sagtens smøre den op med, hvad hedder det, med flødeskum, ja. For eksempel. Eller fondant. Men vi har puttet marcipanen på for smagens skyld, så jeg ved ikke, om fondant vil gøre noget godt. Ej, ikke fordi det... Jeg vil nok hellere... Så tror jeg, jeg vil lave en dobbelt portion konditorcreme, og så smøre den op med det. Ja. Ja, så tager lige forsigtigt og vender det her sammen. Og der bruger du maskine? Ja. Ja. Man kan også godt ældre det i hånden, når man har en maskine, så kan man ikke den gør arbejde. Jeg er lidt i tvivl om, hvad for en knips, jeg skal bruge, nemlig. Så du bruger den der... Jeg bruger den der... Sigrio siger, at 28. juni, det er en fredag. Jeg prøvede dig ikke på den sidste, der synes jeg i hvert fald ikke. Er det 28. juni en fredag? Det siger Sigrio. Kan du lige... kan vi lige følge op på det? Det siger Johan også. Det er den 30. Jeg er i hvert fald på ferie der. Den 30. Så er det så ikke den 1 eller sådan noget? Nej, den 30. Nå, jeg er 30. Okay. Ja, det er vi det håber, du har en rigtig dato i kalenderen. Det har jeg. Det er fuldstændig styr på. Det er fuldstændig styr på. Hvor meget glukose er der en, der skriver? 40 gram. Så tager jeg bare lige og efterældre det. Kan man ikke kalde det det? Jo. Måske. Og det er stadig flormelis, du har på bordet? Det er stadig flormelis, jeg har på bordet, ja. Ja. Og grunden til, at vi også lige laver vores marcipan nu... Nå, det er ikke mel? Nej. Nå. Det er den simple årsag, at vi lige skal have det i køleskabet et øjeblik, fordi ved at det lige får lov til at køle lidt ned, så bliver det altså nemmere at arbejde med. Don't ask me why. Det kan være, der sidder en bager, der kan fortælle os det derude. Så er der en lille bager derude. Er der en bager? Er der en bager? Der ser med. Der bor en bager på Nørre. Vestergade. Det kan også bare være, at flormelis måske når at bløde lidt op, måske, fordi den er fugtig. Jamen jeg ved det faktisk ikke. Det er kvalli, det der. Er det kvalli, mamma? Ja, det kan man se. Ja. Det er høj kvalli. Det er ikke for småbørn, det der. Ej, nej, det var pinligt. Der er stykker, der siger, at det er lækkert lidt, men vi har altså en ny internetforbindelse, så vi er lidt en lille smule udfordret, vi håber, det går. Ja. Hvis det er, at I ikke når at se med nu, så
Så gemmer vi selvfølgelig liven, og så kan I se den igen. Og igen. Og igen. Og igen. Og igen. Der var lige den, jeg ville sige. Jo, hvis der kommer nogen, som ikke ved, hvad det er, vi har gang i, så er vi ved at lave en drømmekagelagkage. Og det, som vi har lavet indtil videre, det er en bund, der er i ovnen, en vaniljekrem, der er i køleren, og nu har vi lavet marcipan, som vi har ældet sammen med flormelis og glukosesirup. Og det pakker jeg lige nu ind i noget plastikfolie. Ja, tak. Der pakkes. Der pakkes. Og sørg lige for, at den er pakket helt ind, så der ikke kommer luft ind til den, fordi så kan den altså finde på at tørre ud. Lone Hansen skriver, hvornår er der cirka kage? Det jeg da ikke ved, hvem det er, så er det min mor. Der er cirka kage om halv times tid. Den her, vores marcipan, den kommer vi ind i køleskabet, og jeg husker at lukke det den her gang. Der er også nogen, der har lagt mærke til, at du ikke har noget lys ind i dit køleskab. Ja, det ved jeg godt, det går i stykker. Det er der meget, det der rammeskrig om. Rammeskrig. Nej, men det køleskabet virker. Der var ikke noget lys. Det er jo fordi, du tænker på miljøet. Det tænker meget på miljøet. Der er ingen... Jeg har også kaldt for klimaliv. Ja, der er ingen grund til at bruge lys på det. Nå, spøj til siden. Spøj. Det næste, vi skal i gang i, det er vores kokosfyld. Og til vores kokosfyld, der skal vi bruge noget kokos. Selvfølgelig. Noget smør. Brun farin og mandelsplitter. Ja, tak. Så der lukker vi lige en gryde. Er det sådan noget, man normalt laver på drømmekage? Altså, er den samme opskrift, du normalt vil bruge en almindelig drømmekage? Præcis, samme opskrift. Hvis I vil lave en almindelig drømmekage, ikke også, venner? Så kunne I tage den bund derinde, lave den i en stor bradepande, lave dobbelt portion af den her, så har I drømmekage. Hvad er det? Brun farin. Okay. Mandelsplitteren tilsætter vi lige bagefter. Vi starter med at varme det her. Er det ikke det, man putter oven på en drømmekage? Jo. Det er derfor, jeg siger, hvis nu man lavede f.eks. den bunddagen, hvis du lavede den i en brædepande, plus det her kommer ovenpå, så har du en drømmekage. Helt almindelig drømmekage. Hvis man ikke gider være så fancy som os. Ej, det skal man være. Det er meget vigtigt. Ja. Men de lagkager, vi fik dengang, de var ikke særlig fancy. De var ikke fancy. Det var meget basic, var det meget ikke det? Basic. Fløden var måske lige farvet. Grøn. Jeg er klar for det. Det er spændende derovre. Skal jeg filme? Ja. Ej, det er voldsomt herovre. Er det voldsomt? Det er meget voldsomt. Og det her, det er jo bare helt almindelig drømme. Så nu kører det altså løs med spørgsmålene. Okay, kan du komme med noget? Katha Lynge skriver, behøver man mandelsplitter? Nej. Nej? Ikke. Så har vi Josefine. Hvad med mælk, der står i opskriften? Ja. Det ved jeg ikke lige, hvad det betyder. Jo, det bliver sådan en halv deciliter mælk i. Nå, det kommer nu, kan jeg se. Det var cirka en halv deciliter, var det ikke det? Brænder det ikke på, eller hvad? Nej. Hvad er forskel på en almindelig drømmekage og en lagkage? Hun mener nok en drømmekage-lagkage. Det er bare, at vi har en konditorkrem i, og vi har marcipan på. Skal det ikke mælk i fyldet? Det er det, du lige har gjort. Det har jeg lige heldig. Er det meningen, man gør det på den måde, eller kan man gøre det fra starten af? Man kan også godt gøre det fra starten af. Okay. Skal jeg være ærlig? Ja. Jeg havde glemt det. Ja, det tænker jeg nok. Ja. Det er set for. Det er set for. Men jeg skal nok være lidt forsigtig med varmen, ikke? Altså, jeg var i hvert fald ved at brænde den på, det jeg skulle lave. Var du det? Ja, men jeg er heller ikke lige så erfaren drømmekage. Det må jeg også gøre. Altså, i min forældres café, der hedder Madame Blås Køkken, der har jeg lavet pas på, det ikke brænder på, Liv. Ja, pas på, det ikke brænder på. Jeg har lavet sygt mange drømmekager. Sygt meget. Altså, okay, hvor mange, hvis du skulle sige, sætte et tal på det? Jeg har i hvert fald lavet en om dagen i Madame Blå. Og jeg var i Madame Blå i fra 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, i 7 uger. Det er 7 gange 7. Hvad er det, Liv? Den burde du kunne hurtigt. 49. Ja, yeah, okay. Så jeg har lavet i en sommerferie 49 drømmekager. Så der er styr på tingene. Var tallet rigtigt? Ja. Var det det? Ja. Okay. Sus siger, man ikke kan brænde det på, men det lykkedes selv med mig. Jeg er også sikker på, at jeg nok skulle kunne... Du mener også, at du skulle kunne brænde det på? Det er slet ingen tvivl. Det kommer måske også lige an på, hvor aggressivt en komfur er, for jeg har induktion, og det kan godt gå rimelig hurtigt.
Det er meget drømmekageagtigt, det her i hvert fald. Ja, dufter det ikke dejligt, Magnus? Jo. Jeg må sige, jeg må nok indrømme, at jeg må komme til kort, og så sige, at det er ikke min yndlings. Er det ikke det? Nej, det er det ikke. Okay, det er en af mine klare favoritter. Jeg er mere til fødselsdagslagkage med bananer. Med bananer. Nå, men det, som jeg tænker, der faktisk skal ske nu, det er, at vi lige skal ud og plukke nogle blomster. Yes! Fordi at min skovsyre, den afgik ved døden i går. Nej. Jo. Nej, det er bare løgn. Jeg har glemt at vende den. Ej, det er bare løgn, det. Og det var jo ikke bare i går, vel? Det har været i 2 uger. Men jeg opdagede det i går, og jeg kunne ikke finde nogen, for høgeren havde ikke skovsyre. Så jeg tænker, at i stedet for skovsyre, så skal vi have nogle syrener på. Det er godt nok en dårlig vinkel, jeg har her, som kameramand. Altså for mig? Det er sådan, din, man kan næsten ikke se din øjenbryn. Det er bare øjen. Godt. Nu skal I se, den her venner, den slukker vi på. Sådan her. Så, den er klar til, at vi skal samle vores kage. Så vi slukker for blusset, og så kommer vi lige det her i. Var det de splitter der? Ja. Der var nogen, der spurgte, om man skal på... Nej! Nej, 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 nej! Nej, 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 nej. Der er nogen, der spurgte, om man skal på det i. Det skal man vel ikke? Det behøver man ikke. Er det ikke bare smagpræference? Det er bare fordi, at jeg synes, det smager godt, og det knaser. Mia skriver, hun er på min side med bananlov, okay. Super. Der er en, der skriver, ser lækkert ud. Bare søn, der er kokos i, tror jeg, der er en, der skriver. Det er sgu lidt svært, når det er en drømmekage. Ja. Der ved jeg ikke, der kommer jeg til kort. Der kommer du til kort. Kort. Jeg er nødt til at smage det her. Det er sådan her, jeg har lyst til at spise hele tiden. Til jeg bager også i dag. Så får vi dommen. Det var ikke gennemtænkt, det der. Så det er ikke mere feminin. Kom nu. Jeg vil også. Hæft godt, smager godt. God bevægelse. Tak. Skønt, at vi skal i haven. Ja, vi skal i haven. Ja, det er godt. Tjekker lige vores bund. Den har det godt. Jeg kan godt se, det er godt med de mandler der. Du må ikke filme derovre, for der roder. Hvordan skal jeg gøre? Du skal kun filme mit ansigt. Okay. Der roder meget herhjemme. Jeg troede, vi skulle derude. Jeg anbefaler, at man kan bruge havregryn i stedet for kokos, hvis man ikke kan lide kokos. Er det rigtigt? Ja. Jeg troede, vi skulle derude. Nå, men det er fordi, jeg vil have hende syrener. De er lige der. Tyraner? Syrener. Har du tyraner herude? Nej, syrener. Ej, det er en hyggelig have. Har Martin været at slå græs? Nej, Mads har slået græs med hans nye græslåmaskine. Okay. Nå, men så kan I også lige få at vide, at dem her kan man faktisk spise. Det er tyraner. Syrener. Dem her. Ej, du, alle blomsterne falder jo af, kvinde. Dem kan man spise. Så spis. Så gør det. Hvis du er så sej. Når man kan suge det. Så spis, hvis du er... Nej, du skal tage det hele. Så spis det, hvis du er så fuck... Eller så... Nej. Er det godt? Ej, der var en, der skrev forbindelsen røg. Så skal vi skynde dig til. Det kommer fra forbindelsen. Ja. Okay, jeg vil lige vise jer noget. Vil du også spise det der? Ja. Du er jo altædende. Kan man spise bellis? Ja. Så gør det. Så fik du lige lidt græs med det jo også. Ja, der kom godt meget græs ind i min mund der. Se! Det kan man spise. Har jeg lidt på læben også? Ja, det er jo lækker. Så kan jeg også gå ind. Du, er meget hestagtig. Det er det, du altid været. Okay, hvor er det? Okay, jeg filmer. Kun film, og så film mig min ryg. Ikke derover. Sådan. Skal, er du færdig med det der? Ja. Okay. Gå med herover. Vi ligger lige vores... Ja, tak. Ja, der var desværre lidt pizzerering, da vi var ude i haven. Men, det er virkelig ærgerligt. Nå, ja, det var mega ærgerligt. Det var et godt... Det var et godt indslag. Godt arrangement. Liv, hun spiste en af dem her, og hun spiste en hel en af dem her. Og det smagte mad dejligt, sagde hun. Mad dejligt. Jeg følte mig som en hest. Jeg er en hest, ja. I hvert fald en hestepige. I hvert fald en hestepige. Godt. Liv, du må ikke tage sortenæbs mad. Han spiser kun æbler. Der skrev. Ej, det kan være den næste kage, og det skal være en sortenæbkage, for det er jo en æblekage. Nå ja. Nej, jeg hører godt, det er æbler. Jeg synes altid, at sortenæb kommer ind i de her videoer. Sidste gang, skulle vi lave ham i pandekager. Ja. Gud ja. Nå, venner.
Ja, nå ja, det er faktisk rigtigt. Vi har stadigvæk vores bund i ovnen. Vi har vores vaniljecreme på køl. Vi har vores kokosfyld herover i gryden. Vi har æltet vores marcipan. Og nu skal vi i gang med at piske vores fløde. Det kører bare. Det går frygtelig godt i dag. Men altså, jeg vil også bare lige sige, hvis man lige får lidt hjælp på sådan en færdig kagecreme der, så kan man også lige tage lidt stræk af. Det går altså godt nok hurtigt, det er lidt dejligt. Kan man komme stedmor blomster på? Ja. Hvorfor var jeg så glad over det? Ja. De er så smukke. Man kan vel putte alt på, nærmest. Nej, det er bare lidt vigtigt, at det... Du kan putte alt på. Det går an på, hvad man godt kan lide. Nej. Der er der en mand, der har spist et fly engang. Altså. Et hvad? Man kan jo i teorien putte alt på. Kommer vel an på, hvad man kan lide. Ja. Det er bare ikke alt, der ligesom ikke er giftigt. Men altså de der stemmer skal man lige passe på med, om det er noget nede fra supermarkedet, fordi det skal være spiselige fra grønthandlerne, og også skal man have haft dem ude i sin have et par sæsoner, hvor man ved, at de ikke bliver sprøjtet, og der ikke er nogen hunde, der tisser på dem og sådan noget. Ja, jeg fandt nogen i min forældres have, dem spiste jeg, og det kan da godt være, at nogen har tisset på dem. Det er en stor chance for. Der er en stor chance for snuden, han lige har lidt i bilen. Eller sur den i. Nå, hvad var det, jeg var i gang med? Jeg skal byse noget fløde. Det er rigtigt. Godt. Rikke Djurhus skriver, hvilke blomster kan man spise? Det har jeg altid undret mig over. Man kan spise hornvioler, stemmerblomster, tusindfryd, syrener, skovsyre, mælkebøtter. Ja. Vi prøvede at prydeløg den anden dag. Prydeløg? Som er sådan nogle høje lilla blomster på sådan en lang stilk. Ja, det er Magnus, han kom med. Det var brændenælder. Så den kan I bare tage. Skvalderkål kan man også spise. Ja. Ramsløg. Ja. Roser. Godt, Magnus. Man kan jo spise alle blomster. Nej. Nej. Det kan man da. Nej. Liljekonvaller er giftige, så det... Jamen. Og de ligner ramsløg, så... Men man kan jo i teorien stadigvæk godt gøre det. Det er måske bare dumt. Ja. Vi anbefaler det ikke, vel? Helene spørger, om du er konditor. Det er jeg ikke. Jeg er ikke konditoren. Jeg er autodidakt, men jeg tror, at jeg har bagt næsten lige så mange kager, som nogle konditorer har. Ditte Hertzberg skriver tulipaner. Nej, det tror jeg sgu ikke, man kan spise. Kan man ikke det? Nej. Vi kan holde en lille konkurrence. Folk, de kan skrive, hvad man kan spise. Ja, kunne vi sagtens. Spis blomstkonkurrence. Morgenfruer. Det ved jeg ikke. Jeg har en plakat med spiselige blomster. Faktisk. Der er mange, der skriver morgenfruer. Okay, jeg ved ikke, hvad en morgenfru er. Og tulipaner, det er de to, der... Jeg tror altså ikke, at man kan spise tulipaner. Det er, det er der mange, det er der mange, der... Men det siger hun nej til. Det er der mange, der skriver. Bare gå ind til en blomster, der... Kan man spise den der? Det siger hun nej til. Nej, det kan være, fordi det kommer fra... Det er underligt. Det skal også mærke det spørgsmål. Hvad så med dem der? Kan jeg spise dem? Heidi siger, at hendes far spiser mange tulipaner. Det er spændende. Jeg har aldrig fået det. Okay. Så er der morgenmad. Spøj til side. Nu skal vi have pisket den her fløde, som vi skal bruge i vores konditorcreme. Og jeg har varet, det har jeg ikke, jeg har målt 3 deciliter af. Så det pisker jeg. Nu. I kan godt stille nogle spørgsmål, mens jeg pisker det her. Der er meget at snakke om de med de blomster nu. Nå, det kører meget på endnu. De siger noget med tulipaner, at man kan spise bladene eller sådan noget. Okay. Blomsterbladene. Jeg vil så også indrømme, selvom at man godt kan spise nogle blomster, de er på kagen, så piller dem som regel af alligevel. Ja. Altså, det smager lidt af græs. Det er bare sådan også lidt mærkeligt at sidde og spise en helt blomst. Ja. Jeg synes, det smager af græs. Liv, det fyrer op over det hele, det her. Når man laver en fløde til sin konditorcreme, så er det ikke ligesom, når man laver en fløde til en mus. Ej! Undskyld. Fordi, når man laver fløde til en mus, så skal den ofte være meget flydende. Og når man laver til en konditorcreme, så må det gerne være en fast flødeskum. Der er en, der spørger, om din håndmixer er nye. Ja. Er den det? Ja. Nå. Jeg har aldrig haft en håndmixer. Nå. Nå, du plejer at bruge den der, eller hvad? Ja. Det er jo faktisk lidt praktisk, når det kun er sådan lidt, der skal piskes. Ja. Ja. Og det er jo også det, de fleste har derhjemme. Ja. Faktisk. Er det godt, den gør sådan der, Liv? Er det en godt tegn, det der? At den gør hvad? At det hænger sådan der. Det kunne bedre se ned i skålen, Magnus. Du kan se, den har dannet sådan nogle mønstre. Og den, ja.
står lidt op, ikke? Frem til det mønster for piskeridset. Man plejer at sige, at man skal kunne vende den på hovedet. Eller er det den, her, man gør det med? Det er ikke videre. Er det ikke videre? Ja. Prøv at gøre det. Ej. Det kunne man godt. Okay. Prøv at gøre det overhovedet. Nej, nej, lige lad være. Det skal ikke være det hele. Okay, jeg har lige taget vores... jeg ved, jeg kunne føre dig til det. Jamen, det er bare jo ved det. Jeg har taget vores vaniljekrem ud af køleren. Og den giver jeg også lige et lille oppisk. Serifa skriver, man kan også få Dr. Oetker i Tyrkiet. Det er ting ikke i Danmark. Ja. Nå? Men det er vel bare forskelligt, hvad land det er i. Det er meget, meget forskelligt. Ja. Det vi har i Danmark, det er kun til Danmark. Og så deler vi nogle af varenummerne med resten af Norden. Men Dr. Oetkers bagesortiment, det er vildt forskelligt, om det er Canada, eller Egypten, Tyrkiet, eller Tyrkiet. Whatever. Alle mulige steder. Ja. Ja. Men det er vel bare, hvad folk gerne vil. Og i Italien, der hedder det ikke engang Dr. Oetker, der hedder det Cameo, men det er samme logo. Cameo, ja. Det betyder Camino. Kamel, Camelia dame, altså den der dame, der er i logoet. Nå, okay. Nu skal vi have vendt vores fløde sammen med vores creme. Og der kan man altså med en fordel tage lige lidt af gangen. Jamen, hun er meget, meget aggressiv adfærd i dag, synes jeg. Prøv lige at se det her. Wow. Det har man lyst til at spise. Så skal der bare fyres nogle bananer i. Jeg tror faktisk, jeg har en... Nej, liv. Jeg tror, jeg har en banan. Ja, nemlig. Nej. Hvad? Nå. Hvad så? Det var bare en, der spurgte, hvor man købte en stavblender. Jeg ved ikke engang, hvad en stavblender det er. Den tror jeg, du lige har linket til på din egen blog, har du? Jo. Jeg har faktisk lavet en anmeldelse på en trådløs stavblender. Prøv lige at se her. Wow. Bare venner. Man kan godt se, at det er gode sager, det der. Det er så gode sager. Mutter, hun sidder bare og glæder sig. Nu kan man høre, kan man regne ud. Er det noget, man kan smage, eller? Mm, vil du gerne smage det? Ja. Mm. Så kan du tage noget af det der og det der. Hvad? Så tag noget af det der og mix med det der. På samme ske. Så man kan smage det samme. Hvor er vi henne med bagetiden, Liv? Når du har den der. Mm. 4 minutter. Ja. Er det godkendt? Det er ikke bare godkendt. Det er mega godkendt. Godt. Nu gør vi lige klar til, vores kage, den skal samles, fordi det har vi lige tid til nu. Den her bad boy, den kommer vi lige ind i køleskabet. Mens vi venter. Og så tjek lige eventuelt jeres kage. Min, den mangler lige 3 minutter. Lige tjek, om den er surt, eller hvad? Ja, om den er ved at være færdig, men jeg kan lige mærke på toppen af den. Hva? I kan eventuelt tage sådan en her. Ja, det er det, jeg tænkte. Det kunne være, du havde et lille trick. Skal man vise det, eller skal du bare forklare det? Kan vi godt vise det. Er det ikke sejr? Jo. Når man tjekker, om en lavkage, den er færdig. Man plejer faktisk at sige, at man ikke må åbne, ovnen lige så meget, som jeg gør, fordi så lukker man al dampen ud. Ja. Men nu man viser vi lige, så meget. Man siger så mange ting. Så kan man tage sådan en her og stikke i. Og så kan I se, på den her, der kan I se, det er ligesom, man ikke når man laver kartofler. Der kan I se, at den er stadigvæk blød inde i. Nå ja, det kan man se. Kunne du se det ja, der? Ja, det kan man sagtens se. Her kan I se, her er den færdig. Den er færdig hele vejen herude. Ja, der kommer ikke noget mere op. Der kommer ikke noget mere op. Man kan også tage en... Man kan se det der. Det må ikke komme op. Der ja, det må det ikke. Nej. Okay. Ja. Det var lige en lille lektion. Det var lige en lille lektion for os. Ja, tak. Jeg skal lige finde den, jeg kan samle kagen på. Og imens der kunne måske fortælle om, nu det der med, at der er forskellige firmaer i Dr. Oetker i hele verden, så startede det jo i Tyskland for 128 år siden, men for 90 år siden faktisk, der har vi haft et dansk firma, og vi laver så produkter bare til Danmark. Ja tak, og kan man bladre lidt i det? Ja, fordi lige nu har vi den her lavkagekampagne, hvor at man faktisk kan vinde et års forbrug af Dr. Oetker-produkter til en værdi af 5.000, hvis man indsender sin egen lavkageopskrift, hvor man bruger en af vores kagecremer eller kagemusser. Okay, okay. Så hvis man går ind på oetker90år.dk. Ja, tak. Kom, Nicole, lige med nogle gode pif. Ja. Ja, fordi her bag... Man kan vinde nogle ting. Man kan vinde nogle ting. Ja.
kan man vinde spændende ting. Der er en bitte konkurrence. Ja tak. Hvornår man kan deltage til og med? Det kan man måneden ud. Så lige nu vil jeg sige, at der er lige en lille smule tekniske udfordringer på siden, som gør, at man kun kan skrive en meget kort opskrift. Så vi linker lige på Instagram story, når den er op at køre igen. Ja. Ja. Jeg kan også se, at der bliver linket til noget nu. Ødger90år.dk. Ja. Ja, okay. Men lige de næste par dage kan man måske ikke så godt komme ind på og få tastet, men forhåbentlig løbet af ugen, så der er god tid til stadig at deltage. Ja, tak. Nå, nu skal I se, at jeg har fundet en lille plade, som jeg kan sætte min kage på. Okay. Så har jeg fundet en kagering, som er en af dem, I kan blandt andet kan vinde, hvis I linker, eller hvad siger, hvad hedder det, upload den. Så har jeg taget noget kageplast, og det er simpelthen bare taget rundt i hele kanten. Man behøver ikke kageplast til den her, det kan altså godt undlades, men nogle gange er det bare lidt nemmere. Hvad, er det noget nyt udstyr, det her? Nej. Eller har det bare været i gemmeren? Det har bare været i gemmeren. Ja. Kan du godt lide det? Jeg har lige Lone her. Ja. Hvor er den flot, den 90-års kage? Jeg skal hjem til min motters 90-års i dag. Ej, det er sjovt. Eller 90-års dag. Er det min jeg tror, det var det ikke noget med det her, hun mener. Jo, det er garanteret den der, hun synes, det er pæn. Nå, okay. Okay, Lone. Det kan hun lave til motter. Liv, når du kommer kageplast i, så vender du det sådan, at den krænger indad. Som, altså, i forhold til, det er den måde, den også har været rullet op på. Ja. Det er den måde, den har været rullet op på. Ja. Og, så, og du har ret stort overlap, kan jeg også se. Ja, jeg kører et overlap. Hvad? 10 cm? Ja. For at være sikker på, at det ikke løber noget ud. Ja, og det er i hvert fald, når vi har lavet gelé og sådan noget, så har vi nogle gange haft nogen, hvor det løber ud for dem. Ja, det er simpelthen, fordi den ikke overlapper hinanden. Ja. Vi har lige Annette Spitsberg. Hun skriver, hvor køber man den plade, du har under din kagering, tror jeg, hun mener. Jeg tror, man køber den på bagetid. Kan man ikke det? Kan man ikke godt købe papplader derinde? Det undersøger vi lige. Det er der mange, der skriver, kan jeg sige. Og der er mange, der gerne vil. Prøv lige at høre, om I kan lave link, så frem vi kan det. Ja, der er mange, der skriver det. Ja, det er, vi ser Ødger selv, om de ikke kan linke til det. Men det er i hvert fald lidt praktisk at have sådan noget liggende. Når man... Jeg synes altid, det kan være lidt svært at have en flad tallerken, altså der passer. Ja, der kommer jeg snart med noget meget spændende. Meget spændende. Godt. Vi har den her klar. Mm. Det ser ud som om, det er skrumpet lidt, synes jeg. Den er blevet lidt... Jeg synes ikke, der er så... Jeg synes, der var mere før. Den er stadig lidt varm. Ja. Vi kan lige smide de fryser en gang. Hvor varm skal den være, når du ligesom... Jamen, vi skal jo bare tænke på, at vi skal jo smøre den ud på vores bund, men vi har jo stadig vores creme, som kommer ovenpå. Så den vil faktisk gerne være sådan rimelig kold, inden man gør det. Nu kommer jeg til at gøre noget, venner. Åh, nej. Som er snydt. Åh, nej. Fordi... Jeg har lavet en på forhånd. Ej, lige vil du tabe den snart. Og nu skal den anden ud. Men det er simpelthen fordi, at hvis vi skal nå at samle den her på en time, så bliver vi nødt til lige at være lidt tjep. Men her kan I se, jeg skulle gerne se sådan her ud nu. Det som I nu gør, det er, at I tager den, og så kommer I ind i fryseren. Og så lader I den køle fuldstændig af derinde, så det går lidt hurtigt. Og så kan I 100% fokusere på, hvad det er, jeg gør nu. Fordi den måde, jeg samler på, det er jo bare den måde, som I skal samle på bagefter. Hvad skal de gøre med kagecremen indtil da, hvis den står og er færdig? De lader bare den stå ind i køleskabet. Okay, ja. Den kan godt smøre så bagefter. Sagtens. Ingen problem. Vi har lige Louise. Ja? Kan du bruge andet end den form? Kagecremen. Jeg kan også bruge min springform, den som jeg har bagt den i. Der kunne jeg også godt have samlet den. Og Ditte, hvor er kagepladsen fra? Jeg synes, den virker mere stabil og fast i det, end dem jeg har fundet. Den her fra bagtid. Jeg kan lige vil linke til det også. Stine skriver, kan man bruge noget andet end kageringen? Det er det, du lige har svaret på. Ja, der kan I bruge en springform. Okay. Ja. Okay. Godt. Og der er blevet linket til kagepap. Der er blevet linket til kagepap. Miki, kan du linke til kageplast også? Det er der nogen, der gerne vil have. Ja, siger hun her i... Og det er 10 cm, du har brugt, ikke også? Ja. Og jeg synes i hvert fald, at jeg kom op på 10 cm, da jeg lavede den. Fordi den er rimelig høj, ikke? Ja. Ja. Godt. Jeg har min bund, den har kølet af, den bagte jeg i morges, den her. Den her, den smider I bare i fryseren, den som I har lavet, og så er I klar til det at samle kagen om 10 minutter tid. Det går også ret hurtigt med at køle den af. Hvad griner du af morgenen? Det er bare nu, vi har Bjarne med nu. Ja, Bjarne. Så er jeg på, udropstegn. Han er først kommet. Så er jeg på. Godt, han er nok Bjarne. Først kommet nu. Yes. Hej Bjarne, velkommen. Hej Bjarne, velkommen til. Vi er i gang med at lave drømmekagelavkage. Godt. Vi skal have delt den her bund. Den måde, jeg deler bunden på, det er altså bare ved at tage en savtang og kniv. Ja. Er det efter bogen, eller er det bare sådan, det er bare, hvad der virker, er det ikke det? Jo, man kan også godt bruge sådan en filetkniv, for eksempel. Men essensen er vel, at man kan skære... Sådan en her. Det er bare for at sige, at det behøver altså ikke være så besværligt, som nogen gør det. Ja, godt sagt. Ja. Jeg starter med at skære en lille smule ind, okay? Nu skal jeg passe på, jeg lige foran det her. Ja. Okay. Sådan her.
Og det er sådan en tredjedel oppefra. Yes. Vi skal have tre bunden. Når jeg så kommer der, nu er jeg kommet der til, I kan se, hvor jeg startede, så skal jeg endnu længere ind. Okay. Ej, det var smukt udført, det der. Tak skal du have. Det må jeg sige. Så har vi den næste. Så kører du et lag nu igen? Ja. Vi skal jo have tre bunden. Okay. Og der er nogen, der siger, at man kan jo ikke få tre bunden ud af den der. En person. Nej, jo. Laura Rindom skriver, skal den deles i to eller tre? Tre. Så se, nu kommer vi der til igen. Så skærer vi igen hele vejen. Ej, er du ikke bange, Liv? Jo, jeg er altid bange. Det kan jeg så godt forstå. Åh, nej. Yes. Ja. Okay, nu giver jeg lige et fif her, venner. Prøv at se her. Den her bund, den kan I godt se, den er en lille smule sjov. Det er toppen. Det er toppen, ja. Bunden er en lille smule sjov. Den vil vi have i midten af kagen. Okay. Okay. Den her, som er bunden, som er den her, der har den meget pæne overflade. Ja, det er sådan set bunden, ja. Den vil vi jo have som top. Ah. Er I med? Mm. Så toppen vil vi have i midten. Bunden vil top, vi have midt, i toppen. Bund, top. For at sige det simpelt. Ja. Og den her, som var i midten, den vil jeg have i bunden. Bund. Okay. Den plejer nemlig også at ligge i midten, og så ligger toppen i bunden. Ja. Top, midt. Men det kan jeg jo godt se, hvis bund, det er så top. Ujævn der, så vil jeg jo så få den en, ligger midt, noget, der er skævt. Midt, nej, top, bund. Top, midt, bund, top, midt, bund. Nu tror jeg, vi er røget af. Midt, jeg tror godt, de den måde, den skal samles på, det er midt, top, bund. Ja, tak. Midt, top, bund. Er I med? Yes. Stopper nu. Godt. Vores kokosfyld. Bjarne skriver, nu er du sjov. God konstatering. Annette spørger, om man kan komme med kakao i bunden. Ja, det kan du sagtens. Så udskifter man bare med, hvad hedder det? Det hedder med mel. Altså lidt, lidt af melet. Ja. Så tager jeg halvdelen af min kokosfyld. Og fordeler jævnt ud på bunden. Altså, venner. I kan ikke sige, at det her det ikke er lækkert. Stik mig lige en thumbs up, fordi jeg har mundvand. Camilla skal jo blive lang igen. Ja, det gør den. Magnus er ikke til drømmekage, men han står og spiser fylde. Ja, der må gerne komme lidt banan i, synes jeg. Der må gerne komme lidt banan i. Jeg har faktisk en banan. Der var lige Camilla spørger, om limen bliver gemt, men det gør den jo altid. Ja, limen bliver gemt, så det skal I ikke være bekymret for. Den kan I selvfølgelig se igen. Og den skulle også gerne blive uploadet på vores YouTube-kanal inden for et par dage. Ja, tak. Hvis det er nemmere at finde det der. Så tager vi vores fyld, og der tager vi en tredjedel. Putter du banan i? Vil du gerne have banan i? Ja. Står i opskriften. Ja, så kan jeg gøre det selv bagefter. Ja, kan du ikke komme banan på? Nå, så gider jeg ikke have noget. Magnus! Din lille mide. Folk, de skriver tommel op, og wow, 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 siger de. Ja. Halleluja, siger de. Halleluja. Okay, nu fortæller jeg også en ting med, at den her, den behøver ikke at smøre jævnt ud. Fordi I har jo en bund, som I skal maste flat med. En bund, som faktisk er top. Ja, præcis. I kan godt se, sådan her må det gerne se ud. Så tager vi bare den her, og så presser vi bare på den. Og nu skal I høre en ting. Prøv at lytte. Prøv at komme herned. Og så skal I høre, om de kan høre det her. Kan de høre den lyd? Det ved jeg ikke. Lad os prøve her. Jeg kan ikke. Prøv at høre. Ja, jeg kan godt høre det. Det lyder som en lille rev, der lister hen ad natteskoven bunden. Godt. Det jeg gør, det er, at jeg giver den lige et tryk hele vejen her. Og så tager vi den anden halvdel. Helene spørger, om der er en opskrift på kokosfyld. Men det er der naturligvis. Hele opskriften er linket i kommentarfeltet. Og man kan også gå ind bagefter og se det forfra, så man kan se, hvordan du gjorde. Ja, lige præcis. Er der, mangler du lidt, eller? Jamen, jeg mangler hvad? Det der drømmehalløj, eller er det okay? Ja. Nej, det er okay. Det er helt perfekt. Det er lige som det skal være. Og så kommer bunden som toppen. Ja, så tager vi lige en tredjedel mere af det her, ikke? Ingen. Så er vi i København her nu. På
Hvor mange personer er der kage til? Jeg vil sige til 12. 15. 12? Ja. Det kommer blandt på, hvor glad man er for kage. Jamen, det er i sidste ende. I hvert fald 8. I hvert fald 8, siger Nicole. Hvad har vi skrevet i opskriften? Så kommer vi... Ej, nu har du jo vendt kagen på hovedet, Liv. Vi har skrevet 10-12 i opskriften. 10-12. Ja. Og det testede jeg faktisk på min familie til min mands fødselsdag. Så. Prøv lige at se, venner. Jeg vil gerne have klap selv. Jeg håber, I klapper ud i jeres køkkener. Tak. Godt. Så er der pynt. Signe spørger, om den er bedst samme dag eller dagen efter. Det synes jeg, det er ligegyldigt. Vi har både fået den på dagen og dagen efter, og der smager den lige godt. Så er vi på 800. Så er vi på 800. Sådan, man. Nu skal I til at se, hvordan jeg snyder med marcipanovertræk. Er I klar, mine damer og herrer? Men inden vi gør det, så tager vi lige og kommer den resterende creme i en sprøjtepose med sådan en tyld der. Det kan også være bare en stjernetyld. Folk skriver klap, klap, klappe, klappe. Tak. Klapsalve. Der er en, der skriver, kan den laves uden den der form? Ja, I kan lave den i en springform. Nå ja, det var det, der var blev spurgt om før. Ja. Men bare lige have den vasket af, inden man begynder at komme kageplasten i. Ja. Men så er det meget smart med at have noget højt kageplast, for ellers er den ikke høj nok faktisk. Folk klapper løs i kommentarerne. Fedt, fedt, fedt. Tina, hun har spurgt et par gange, hvor lang tid, hvor lang tid kan den holde sig? Hun vil gerne have noget helt specifikt, kan jeg mærke. Er det 3 dage for eksempel? Eller hvad? Jeg vil sige samme dag, når du kommer marcipanen på. Vil du ikke sige det, Liv? Fordi den kan godt stå og svede altså, lidt. Jo, altså jeg synes, at hvis I laver den nu, og I ikke skal servere den i dag, så kommer den i køleskabet, så kan den godt stå i køleskabet i 2 dage. Og så kommer I først marcipan på den dag, I skal servere den. Det vil jeg sige, det er det bedste. Men den skal altså ikke stå i køleskabet længere tid. Den her pose med konditorcreme, den smider jeg lige på køl, mens vi forbereder vores marcipanbånd. Og generelt er det jo også sådan, står i køleskab, så skal den lige være overdækket, for ikke at tage smag af køleskabet. Ja, lige præcis. Hvis I kommer jeres kage i køleskabet, for eksempel, hvis nu I kommer den ind, ligesom jeg har gjort her, så pak lige film over den. For ellers så, hvis I har et løg, for eksempel, der ligger ind i køleskabet, så kan I tage smag af det. Ja, og det er altså træls. Nu skal vi snart i gang med vores... marcipanbånd. Og det der er vigtigt, inden man går i gang her, venner. Og det er jo det her snyde marcipanbånd, som jeg lærer jer. Som er mega fedt. Ja, marcipanomslag. Ja. Og det, som der er vigtigt, at I gør, det er, at I altså lige rydder bordet, og I tørrer det godt af for krummer og hvad der end kunne være. Fordi vi gider altså ikke at have noget i vores marcipanbånd. Okay. Rikke Dyrhus spørger, om du en dag vil lave cupcakes, der pyntet med blomster via sprøjteteknik. Men det har du faktisk lavet. Den ligger på YouTube. Ja. På Kagerundens YouTube. Ja, det kan være, at Miki lige vil linke til den også. Ja. Miki, du kommer på arbejde i dag. Hun siger ja her i Øresnøglen. Ja. For det har jeg faktisk lavet, hvor jeg både laver roser og krysantemumbomber og alle mulige fine ting faktisk. Okay. Ej, bomber. Blomster. Nej, nej, nej. Jeg hørte din... Jeg hørte din... Du satte nogle bomber. Ej, det er blomster. Ej, det ved du ikke, hvordan man gør. Ej, det ved jeg ikke. Det gør du til gengæld. Nej, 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 nej. Nå, vi tørrer lige af her. Husk lige, når I har tørt med en klud, så tørrer lige efter med et viskestykke, sådan der ikke er fugtigt på bordet, fordi så sætter det sig altså fast. Godt. Så skal vi se her. Tager vi vores marcipan. Folk sender haha emojis, fordi du sagde det med de pumpe. Det er sjovt. Jeg tager en kagerulle og mit spolejern, eller sporejern, det har jeg aldrig fundet ud af, hvad det hedder. Hvad er det, jeg har bidt dig ind, det hedder Nicole? Hvad har jeg sagt? Ja, jeg tror, du sagde spolejern. Jeg ved ikke, om det hedder spole eller sporejern. Nej. Hvis jeg sidder en bager derude, så må jeg ikke. Nej, men det hedder jo også en kagespore, hvis der er et, ikke? Og så den der er flere ved siden af hinanden. Men den kunne Miki måske også lige linke til. Ja, sådan er han på bag til i hvert fald. Ja, der tror jeg, vi har kaldt det spolejern i hvert fald. Ja. Der er faktisk lige en, der spurgte, om du ikke snart kunne lave nogle flødeboller. Det var Michelle Andreasen. Og det har vi jo faktisk aftalt, at du gør. Ja, jeg kommer til at lave flødeboller, fordi jeg skal have flødeboller for mig en masse sprøllup, og det kommer jeg til at lave i en live. Ja. Så ikke næste gang, men gangen efter. Gangen efter. Der er der flødeboller, så der kan I sætte kryds i kalenderen. Det er den 28. juli. Yes. Ikke? Når jeg er tilbage fra ferie. Ja, 28. juli, tror jeg. Når jeg ruller mit marcipan ud, så bruger jeg majsstivelse. Man kan godt lave en mix af majsstivelse og flormelis. Det tror jeg, det er sådan, det prøver vi i dag. Det er også en god blanding. Ja. Nu prøver vi lidt nyt.
Men det var der er lidt delte meninger jo om at bruge det ene eller det andet. Ja, jeg synes, at hvis man kun bruger flormelis, så synes jeg, at det klister sig fast til bordet. Ja, det kan lidt smelte, ikke? Jo, det smelter sig ligesom, hvis man har for varme hænder. Men altså majsstivelsen kan også sætte sig lidt at være hvid, men det er selvfølgelig, når den er hvid alligevel, så kan det måske være okay, men det er selvfølgelig også, hvis den er farvet, og det kan... Nu lige ringe igen. Ja. Godt. Det er et sporjern. Sporjern, siger Ida, og hun er bager. Okay, tak ja. Ida. Nu skal vi se, hvad vi mener. Vi har lige en safir et eller andet. Hvor længe skal man vente med at putte kagen i fryseren, så den kan blive afkølet? Bare kom i fryseren. Altså om den kan være for varm? Nej, ind i fryseren med den. Okay. Det har jeg intet problem med. Nå, nu skal I til at høre, hvordan jeg laver mit snyde marcipanovertræk. Det første jeg gør, det er, at jeg laver et bånd. Så jeg ruller den ud til en pølse. Og så starter jeg med at lave båndet. Og her er det altså vigtigt, at I hele tiden husker, at der skal være den her blanding af majsen og flormelis under, for ellers så sætter det sig fast. Okay? Okay. Okay. Jeg tror, det der blev spurgt om, det var, om du sætter den i fryseren direkte fra ovnen. Ja, det synes jeg sagtens, man kan. Det er jo bare lige lidt, om man har noget andet, der ikke kan tåle temperatur. Temperaturen, den, ja, så lad den måske lige køle af et øjeblik på køkkenbordet. Ja, Anne-Marie, videoen bliver gemt. Videoen bliver gemt. Godt. Er det til siderne, det der? Eller? Det er rundt om, ja. Hvad er flere, der spørger, om de kan bestille kager hos dig, Liv? Det ved jeg ikke, jeg har tid til. Bryllupskager. Det bliver et stort måske. Et stort måske. Godt. Nu kan I se, nu har jeg båndet her. Så skal jeg lige finde ud af, hvor høj min kage er. Det er min yndlingsremedie, det der. Det er den her? Ja. Ej, jeg har haft, at de her flødebollerne er den 28. august. Hvad vi laver det? Ikke 28. august, nej. Nej, juli. Ja, jeg er en spasser til, når jeg skal se på noget og læse op samtidig. Skal vi se her. Det er altså snedigt, det der. Har du målt? Ja. Så kommer vi lige den her i fryseren igen. Jeg er så bange for, at du taber den. Det har du taget fra det, du skal bruge til låget bagefter. Nej, men det bruger jeg det overskydende. Okay. Godt. Så kører vi. Så kører bussen. Så holder I øje. Ja, tak. Liv. Jeg kan ikke rigtig bære her. Ja, undskyldning er det, der nok er. Så. Og. Sådan. Skal vi se her. Hvordan ved du, den er lang nok? Fordi jeg ved, den er for lang. Nå. Okay. Det er rutine. Hvad er cykelsen? 0,5 cm, er det ikke det? Lidt under måske. 3 mm. Ja. Godt. Så tager jeg og ruller det ganske hvorfor forsigtigt. Hvorfor gør det? Nå, ja, okay. Det er bare fordi, så er det nemmere at rulle. Ja. Hvad hedder det? At rulle på kagen. Ja. I feel you. Altså, der er nogen, der spørger omkring cremen. Hvis I ikke har puttet flødeskum i nu, så synes jeg, I kan vente. Og så bare vente med at komme flødeskummen i, til I skal bruge det. Men ellers så kan I lige give den en omrøring, inden at I kommer i kagen. Ja. Vi er 850. Dejligt. Der er altid lige lidt flere, der hænger ved, sådan når det er, du skal til at pynte. Jeg skal til at pynte. Ja. Det er også det, der er sjovest. Pynten er det fedeste. Også, jeg tror også, hvis ikke man bager med. Hvad? Hvis ikke man bager med. Hvad så? Jamen, så ville jeg også hellere se nogle pyntenkage, end jeg ville se en hel kage, der blev bagt. Ja, det tror jeg også, jeg ville. Vi er næsten 900 nu. Næsten 900. Nå, nu tager vi vores kage ud. Så vi lige have styr på båndet. Og så laver vi låget. Det er jo det her med, hvordan man snyder med et marcipanovertræk. Ja. Fordi det kan være noget svært noget, hvis man laver det som helt overtræk, fordi så kommer der folder, når man skal ned over kanten, ikke? Jeg synes, det er så irriterende at lave overtræk i hvert fald.
Og på en eller anden, det her, det kan du så også bruge til bare at bruge et bånd på kanten, hvis du ikke vil have noget på toppen, og det ikke glasur eller noget andet på toppen. Ja. Kan du prøve at dreje den lidt rundt, så folk kan se? Sådan. Kan de ikke se den der? Jo. Det ser ud som om bundlaget er større. Er det meningen? Nej, okay. Jeg tror bare, det er sådan, den ser ud lige der. Ja, ja, ja. Og fedt jo. Så kører vi. Så kører man simpelthen bare. Vi har jo lige rullet det her bånd op, ikke? Nå, så du laver lidt højere. Er det med vilje? Ja. Sådan. Og så vil jeg lige vise jer her, hvordan man kan gøre. Jeg finder lige en lille kniv. Hvorfor du laver det højere? Det kommer lige om lidt. Okay. En lille teaser. Så tager man lige en kniv. Prøv at se her, venner. Så skærer I ned igennem hele vejen. Altså, både det ene og det andet. Det er ligesom tapet. Ja, og så fjerner man det her. Og så kan I se, fordi så får man en pæn lukning. Bum. Er I med på den? Ja, okay. Tak. Ja. Den er flot i dag, synes jeg. Synes du, den er flot i dag, Måns? Ja, du har gjort det godt. Tak, skal du have. Det vi så skal nu, venner, det er, at det overskydende marcipan her, der skal vi have lavet et låg. Og som I så før, så når jeg laver et bånd, så ruller jeg en lang pølse, og så ruller jeg den ud. Men når man skal lave et låg, så er det jo en rund, altså det er jo en cirkel, så jeg tager min marcipan, og så laver jeg den sådan rimelig rund, ikke? Fordi at jeg ligesom skal have en rund form herpå. Ja tak. Så går vi den her lidt væk. Så er vi på 900. Så er vi på 900, det er dejligt. Selvom vejret er så godt. Og husk igen altid at have nok under. Er det mel eller flormelis? Det er en blanding af flormelis og majsstivelse. Nå. Og det er helt ren majsstivelse. Det er ikke et majsena jævning, men sådan noget klassisk majsena majsstivelse. Okay. Det er lidt vigtigt, ikke? Okay, jo. For ellers så kommer du ud i det der med sådan noget ekstra ting i. Som ja, nå, det er, så er ikke så hvis man bare tænker mig senere. Liv, hvad er det der for noget, den der rulle i? Den er da lidt atypisk, er den ikke det? Eller er det sådan noget prof? Nej, det er bare sådan en med silikon. Man kan også bruge en helt almindelig kagerulle. Mm. Det er sådan set, det var den, der lå tættest på mig. Nå. Det er også sådan en, man ofte bruger til fondant. Sådan en uden, uden håndtag. Ja. Ja. Så skal vi se her. Så skal vi have vores form. Vi se her. Jeg vil ikke cirka sige sådan der. Mm. Men hvorfor skal der låg på? Det er fordi, det skal jo lige den er trukket over med marcipan. Det kommer mig. Okay. Bjarne, han hæpper, han skal op. Kom så, venner, vi skal op på 1000. Godt, og nu tænker I en liv, man kan jo se det. Ja, det tænker jeg nemlig, just det er fuldstændig korrekt. Just you wait. Jeg tænker, jamen liv, du narer der ikke nogen med den. Narer der ikke nogen med den teknik. Men nu skal I, nu skal I bare se, venner. Det kommer lige om lidt. Monika, regn det ud. Ja. Yeah. Regn det ud. Get. Hvad kommer til at ske? Så folk skal gætte nu. Folk skal gætte nu. Hvad kommer der til at ske nu? Og det og hvad altså sådan vi skal lige have en lidt ledetråd. Altså er det fordi det skal ligne at det er hvad hedder det? Lavet over det hele med det ja. Samme. Ja. Christine spørger, hvorfor du ikke smører kagen op med creme før du kommer bånd på. Det er fordi at der er så meget konditorcreme ud langs siderne, at det behøver man ikke. Man kunne godt smøre den op, men for mig så behøver man ikke, fordi det hæfter fint. Ja. Man kan sagtens smøre den op. Vi har et bud her. Ja. Stine Nielsen. Creme i kanten. Heidi Petersen. Konditorcreme. Ja. Susanne mener, du bøjer kanten ned. Okay. Der bliver lagt creme rundt i kanten, så der snydes den vej. Der kommer blomster på der. Creme i kanten. Pynt i kanten. Der er mange bud. Ja. Men det fleste, det er det der med den konditorcreme. Det er konditorcreme. Ja. Det kan være, de har læst opskriften. Det kunne være. Og jeg ved godt, nu er der nogen på vores bagekurs, der er nogen, der siger sådan, kan du ikke lige, du ved, mor ved at tage et billede af en kage, så siger hun, ej, kan du ikke lige sige et eller andet, hvordan man tager et pænt billede. Altså, jeg lyver ikke, der var flormelis overalt, og på hendes fad og sådan noget, og hvis det er, I gerne vil have et pænt billede, så bare lige kig på omgivelserne, bare lige tør jeres fad af en gang, sådan så det ikke er fuldstændig
smurt ind i flormelis eller kagecreme. Det er billedet 101. 101. Godt. Så tager vi hjem i lige præcis. Janni skriver vand. Det ved jeg ikke lige, hvad det betyder. Ja. Nå, nu tager vi vores konditorcreme. Og jeg har taget den her chili, som jeg viste før. Og den måde, jeg så laver det på, det er, at jeg laver en dut og gør sådan. I kan se sådan, man ligesom får... Dut tilbage. Dut tilbage. Kalder jeg den der motor. Du kalder den for dut tilbage? Ja. Ja. Ej, det er næsten sådan en bølge, ikke? Jeg synes, det ligner noget fra Hercules tegnefilm. Ja. Hercules. Kan du ikke se det? De der... Det var også bølger. Eller skyer. Ja, det ligner sådan noget Hercules-mønster. Ja. Ja, det er et mesterværk i dag. Det må jeg sige. Synes du, det er et mesterværk i dag, Magnus? Ja, det må jeg godt nok sige. Mm. Jeg er imponeret i dag. Du er imponeret i dag? Ja, det er jeg. Så kan I se, nu ligner det, at der er marcipan over det hele. Det er virkelig fint. Er det ikke genialt, venner? Måske I bortset lige for, at man kan se lukningen der. Ja, men det bliver ikke bedre, at jeg prøver at dække den. Kan man egentlig ikke, det gør man i hvert fald med fondant, at man lige kan putte lidt vand på, sådan lige gnide det lidt sammen. Det kan man godt. Ja. Nu begynder der at køre rygter i chatten, om kommer vi til at se snittet. Nu begynder der at være snak. Der begynder at være snak i chatten. Det må I være op til jer. I må give en melding. Ja. Hernede i bunden, der giver jeg det også lige et lille lag. Og her laver jeg bare små dutter. Det kunne også have været samme teknik, som jeg har gjort før. Maria Louise skriver, at det bliver kaldt for muslingeskaller. Ja, nå? Synes jeg også, det ligner. Er hun bager? Det sagde hun ikke noget om. Nej! Hvad skete der? Kom du til at sætte en finger et sted? Jeg så det ikke engang. Bare rolig, man kan ikke se det lige. Okay, folk i chatten, folket derude, vil I se snittet eller ikke? Så laver vi afstemning. Ja, vi mangler altså stadig lidt pynt. Ja. Vi kan lige så godt gejle dem op. Ja, vi gejler en stemning op nu. Lone Hansen, du kan godt komme over og spise kage lige om lidt. Lone Hansen, hvis du er i chatten, så kan du godt komme frem. Giv dig til kende, og giv dig til kende. Mand eller dame, giv dig til kende. Ej, den er godt nok flot. Tak, Magnus. Meget æstetisk. Tak, Magnus. Sådan. Den er sådan lidt guddommelig. Den er lidt guddommelig. Jeg tror også, det er fordi, den er den der guld. Man kunne vel også godt bruge sådan en pynteteknik på en bryllupslagkage, tænker jeg. Kunne man da sagtens. Hvis man gerne vil have marcipan på. Så tager vi en af mine krymler. Øko. Bloomy. Altså, Liv, du må da indrømme, den ser sådan lidt gudagtig ud. Ja. Gør den ikke det? Jo. Altså, hvid og guldplade. Ja. Det kunne altså godt lide en bryllupskage, det der. Jeg kunne godt lide lidt en bryllupskage. Mm. Det er måske rettigt. Så tager vi også lige lidt af min yndlingskrymmel. Med de her sølvkugler. Folk vil se snittet, skriver de. Men hvis det er dem, der er chokolade inde i, kunne måske lige vise. Ja, tak. Så de ikke er hårde mere. Silverpearls. De er ikke længere med sukker indeni. De smager sygt godt. Jeg har en veninde, var de det før, eller hvad? Jeg har en veninde, der spiser krømmel. Hun elsker dem. Ja. Ved du hvad? Kan du gætte, hvem er mine veninder, der spiser krømmel? Nej. Jo. Nej. Det kan jeg ikke. Christina. Nej. Nana, eller hvad? Ja. Nå, det kunne jeg så. Godt. Så skal vi have skrevet noget på toppen af kagen. Og man kan bare lave en almindelig glasur. Men man kan også bruge det her. Hvad er det? Sådan noget sølv et eller andet? Det er sådan noget sølvskrift. Man kan bruge. Men inden vi gør det, så tænker jeg lige, at vi kommer lige lidt blomster på. Er der nogen, der synes, at der har noget, vi skal skrive? Lone Hansen skriver Nana Krog. Der skal stå noget på toppen med den her gang. Jeg synes, der skal stå Liv og Mads. Liv og Mads. Ja, det kan vi godt. Er der andre bud i chatten? Sådan, jo. Jeg synes, der skal stå Cæsars kage. Skal du skrive noget derpå, eller hvad? Ja. Så holder vi afstemning. Ja. Hvad skal der skrives på kagen? Det kan vi jo godt lige gøre, mens vi pynter med de her blomster. Camilla er enig med mig. Ja. Og Mads. Ja. 90 år, siger Kirsten. 90 år, ja. Ja, det kunne vi også skrive igen. Din hest. Altså, det er nok din hest. Bare skrive din hest. Hest. Det kunne være sådan en rigtig klassisk bagefejl. Bagefejl, ja. Eller, jeg har ikke set de der sjove på Facebook, jo, Facebook. Hvor folk har bestilt en kagemand, og så står der noget helt skørt. Helt skørt, hvad de har sagt. Signe skriver, der skal stå Magnus.
Mr. Magnus. Livskage. Livskage. Karma. Livskage. Livskage. Karmakagen. Nu kom sorte næb. Ja, der er en del sorte. Der er en del sorte næb. Er der en del sorte næb? Bag med liv. Nå ja, live med liv eller sådan noget. Ja, ej, det kommer man til at sige. Lotte skriver, der skal der stå mor. Og der kunne stå Herkules, skriver Anja. Det er jeg enig i. Jeg synes, der skal sgu... Vi skriver bare live. Ja. Det synes jeg er sejt. Okay. Liv live. Liv live. Det er eller, altså... eller live med liv. Live med liv, ja. Er... Nix pille. Det var også sjovt. Det er altså fint med dem her på os, hva'? Ja, det er det. Nå. Så skal det er også lidt mere sommerligt end skovsyr. Fars dag? Ja. Er det fars dag? Ja, det er det på onsdag. Okay, ja, det er fars dag. Jeg skrev faktisk også far på min. Det var nok så, fordi det var fars fødselsdag. Nej, vi skriver live med liv. Jeg synes, der skal stå Nix Pille. Eller Herkules. Nej, skriv live med liv. Er det ikke fint? Jo. Gudedrømmen. Ja, den var god. Er der noget, man skal tænke på, når man sådan skriver på en kage? Det er one shot. Once in a lifetime opportunity. Dit livs kage. Snitterne væk. Jeg vil lige kunne lave et hjerte her. Ej, hvor fint. Hvordan gør du det? Kom tættere på, at der er en, der skriver, jeg kommer lige over. Ja. Det er mine Minnesota-låne. Kunne du ikke have dit hjerte her? Så jeg kunne lige få... Hvor er det, det er bare, folk kunne ikke se noget, tror jeg. Ja, hvor er det fint. Hva? Vi er næsten 1000, der ser med. Nej, hvor er I vilde, mand. Ja, mand. Ja, mand. Det er en flot kage. Ja. Men man skal selvfølgelig også huske at bage til din fars dag på torsdag. Ja, til fars dag. Det er onsdag. Det er onsdag. Ja, onsdag. Okay, prøv lige at høre, venner. Jeg har faktisk ikke planlagt at bage noget, nej. Jeg skal lige hurtigt sige noget. I skal selvfølgelig nok få lov til at se snittet. Men inden I får lov til snittet, så bliver vi også nødt til at lige at fortælle et billede med mig og kagen, som jeg kan lægge op bagefter, for det vil jeg gerne, for jeg synes virkelig, den er blevet bagen. Men jeg vil lige sige nogle informationer, inden vi gør noget. Næste gang vi bager live, det er i slutningen af juni. Det er søndag den 30. kl. 1 igen. Det bliver en æblekagelagkage med noget nougat. Og jeg kan godt lige give en sneak peek på det her, tror jeg. Ej, det vil jeg ikke nu. Men jeg har lavet noget virkelig nice pynt, synes jeg selv, som I meget snart får at se. Husk endelig, hvis I bager den her kage, så hashtag bag live med liv og læg det op på jeres Instagram. Og så kan I som sagt vinde den her kagering og en vinklet spartel. Ja. Husk endelig, at I også kan uploade jeres lavkager i forhold til 90 års fødselsdag. Det er også meget vigtigt at sige. Ja. Nu tænker jeg lige, at vi får lige taget et billede med min telefon, hvor den er her. Det er lidt ærgerligt, der er dårlig signal. Altså, hvorfor ved du det? Er det fordi, inden du skærer i den? Inden jeg skærer, ja, det er efter. Desværre, I kan ikke se snittet. Jo. Så farvel og tak for i dag. Magnus. I får snittet lige om lidt, men men måske kan jeg overtage Magnus' telefon, så kan, og så kan Magnus tage billedet af Liv. Nej. Jo. Skal vi gøre det ud i blomsterhaven, eller hvad? Nej. Hvad laver du nu med den? Jeg kan godt bare... Men det ved jeg ikke. Så. Nu må du ikke tabe den, Liv. Nej. Hvor ser det pænt ud? Kan det ikke bare være her? Jo. Det er ikke godt. Nej, det er det godt nok ikke. Okay. Altså, så står der sådan... Ja, måske kunne vi godt lige... Vi går lige ud. Okay. Lidt ud på terrassen, så må jeg stå lidt inde i sikkerhed synes, for signalet. Man kan godt se... Eller den der lys pejstue. Ja. I kan godt se, vi gør meget for fotoet, venner. I skal nok få det snit at se. Jamen, sådan er det jo med de der kagebilleder. Tak for i dag. Hvor er det henne, du gerne vil, Magnus? Er det stop, her? Stop. Så kan man se havet i baggrunden. Jeg synes bare, jeg vil gerne have den der lille ting med. Hvad for en ting? Hvor så stille. Magnus er jo Livs yndlingsfotograf, når det gælder portrætter. Ja, du skal lige vende dig lidt sidelæns. Det der, det ser lidt sjovt ud. Kan jeg se, hvad der ser sjovt ud? Det er meget bredt. Jeg ser meget tyk ud. Ja. Kan du lade være? Hvordan kan det lade sig gøre? Det er meget bredt. Det er meget bredt. Prøv at lade være med at tage portræt. Det kan jeg godt se. Det er sådan her, det foregår. Ja, det er faktisk fint. Er det bedre? Det er behind the scenes. Ja. Ja, det er meget bedre. Var det en kameraindstilling? Ja, en tynd. Yeah. Det må være tynd. Ej, jeg kan ikke så godt lide det tag derovre. Vi skal lige have det herovre. Ja, sådan. Så snakker vi igen. Nu er det godt. Måske kan vi lige kigge ind i kameraet herude ved Magnus. Det er lidt umuligt.
This is behind the scenes, everybody. Torben spørger, om man kommer med blå krømmel på, og selvfølgelig kommer det, man kommer med al den krømmel på, man vil. Sådan. Godt. Så har vi der, venner. Så får I snittet. Ej. Okay. Ja, det er en god funktion. Ja, det er en funktion, der var tyndere. Ja, næsten, ja. Jeg har altså også fået sat et eller andet på mine selfie-indstillinger, som jeg ikke kan slå væk. Min søn, han synes simpelthen, den fjerner så mange rynker, at han ligner en lille baby. Moren er til gengæld glad. Den hedder Paris på Instagram. Nå, hvor mange er der med, der stadig kan se snittet? Der er 900 mennesker. Desværre, vi når det ikke på i dag. Tak for i dag. Magnus, du holder lige blive her 10 minutter endnu. Nå, du skal vi se, venner. Er du klar, Magnus? Hvad gør du for at få sådan et skarpt snit, Liv? Jeg burde tage en anden kniv. Kan du ikke brænde den, så den er varm? Jo, altså hvis man virkelig skal have et godt... Ej, jeg er klog. Jamen hvis man virkelig skal have et godt snit af en, hvad hedder det... Hey, jeg filmer til Insta. Ja, af en... En kage. Hvis man gerne vil have et godt snit af en kage, altså af en muskage, ja, så kan man tage sin kniv, og så kan man brænde den med en bundtelbræller eller varmt vand, fordi så kan man skære et virkelig smukt snit. Ja. Det er altså et godt fif. Okay, så det er det, du gør, når du laver billeder med snit? Når jeg laver billeder med snit, ja. Så er det det, jeg gør. Marianne spørger om blomsten. Vi har kommet blomster på, vi har kommet syrener på. Vi har kommet syrener på, ja. Og så burde man også tørre den her af, hvis man skulle have taget et billede. Ja. Anja siger, hun godt vil kende den der funktion. Tynd funktionen. Tynd funktionen. Ja. Ja, den må jeg også lige se bagefter. Okay, så skal vi lige have den der, så ser vi. Sandhedens time. Sandhedens time er kommet. Det er et stort stykke, det der. Wow. Ser lækkert ud. Prøv lige se der. Fantastisk. Ej, jeg får mundvand med. Mm. Kan også lige få lov til at kigge ind her. Ja. Sådan, folks, så fik I. Prøv lige at se et snasket snit, hvor lækkert det er. Snaskesnit. Nu skal vi spise kage. Det lyder tusind, dejligt. Tusind tak, fordi I har set med. Det var fantastisk fedt, at vi næsten er 1000 på en drømmekagelavkage. Næste gang, så kommer vi til at lave en æblekagelavkage, og den bliver altså mindst lige så lækker. Det er lidt sjovt, det her med, at vi har taget nogle traditionelle kager. Sidste gang var det pandekagelavkage. Den her gang er det drømmelavkage, og næste gang er det en æblekage, som vi fortolker i en lavkage. Og det er selvfølgelig, fordi Dr. Økker har 90 års fødselsdag, så vi tager en masse traditioner op. Husk endelig, at I kan lave jeres egen kage og upload, og så kigge, hvad er det, man kan vinde? Man kan vinde et års forbrug af Dr. Økker produkter. Et års forbrug af Dr. Økker produkter. Hey, vi sender simpelthen 4 pakker til en værdi af 1250 hver kvartal, så man får alle de nyhederne med os. Så kom lige i gang. Tusind tak, fordi I har set med. I er de, jeg må ikke bande, men I er de mega bedste følgere. Tak, og vi ses meget snart igen. Hej!